Hej, velkommen til endnu episode af Half-Life Opposing Force. Og det sidste gang, det var egentlig, at vi fik sprængt sådan en kæmpe stort monster ihjel. Jeg kom til at pause en masse gange, på grund af, at jeg skulle med alt muligt forældre, og ville alt muligt, og min lille alt muligt, så derfor kunne jeg skulle pause, og jeg tror ikke, jeg gad at høre på en lang samtale. Men det er faktisk anden gang, jeg prøver at lave den her, fordi første gang, der lavede noget lyd, og det var meget træls, for jeg filmede sådan, okay, team eller sådan noget, så det er lidt irriterende, lidt meget irriterende faktisk, men nu ved jeg det mindst, hvad jeg skal gøre, så nu bliver det sådan en lang redigeringsvideo, så det er måske også lidt positivt, men nu hører lige, hvad han siger. Adrian, is that you? Listen, we're holed up across the mortar field, but we're pinned down by a group of black ops. We'll open the bunker door, but you better get over here quick. Okay ven. Det første, vi skal gøre, det er at kigge, nu har jeg jo gennemført det her, de her sted her, så først skal jeg tage den her. Hvad siger vi? Fordi så kan jeg ikke skyde med den der bombe der. Og så kommer der sådan en fagas herop, så vi tager lige den her frem. Der. Væk med dig. Ude i overhovedet ingenting. Så ser vi lige her, for det kan være, at jeg dør her en enkelt gang måske. Men vi skal bare lige få fat i det rigtige våben her. Hvad er det bedste våben her egentlig? Jo, jeg brugte den her sidste gang, så. Sådan der. Hvor kunne du dø af det der? Sådan der. Så kan du dø. Sådan der. Så går vi herned. Se hvad der er sket. Nogle rør. En skyde. Nogen er døde. En radio. Så kan jeg nok gætte, hvad der er sket. Ja, de er døde. Desværre. Eller de var nødt. Det er ikke så meget nyt alligevel, fordi de dør alligevel omkring næste hjørne alligevel. Og så går vi igennem en rør. Vi kan ud og føre hen. Og med soldaten, han kender bare hele basen uden af. Man kan ikke gå igennem stige. Han kan simpelthen ikke se fat i stige. Det er for svært for ham. Hvad venter vi omkring næste hjørne? Det er sådan, det sker, som vi gør sidste gang, så. Nej. Jo. Jeg kan lidt huske, hvor ting er henne, så det er lidt nemmere for mig at se, hvad der kring det siger. Men det ved jeg i forvejen. Så. Åh ja, så ser vi lige her. Dut. Så der. Gamle venner, dem har jeg slet ikke set lang tid.
så vil jeg sådan hjælpe med gamle manier. Nej, overhovedet ikke. For helvede. Det er det, der vil ske. Det er det, jeg vidste, der vil ske. Uvis. Sådan der, så ser vi det, fordi vi gider ikke ham der igen. Sådan der. Der er ikke flere, så går vi videre. Dup, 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 dup. Håber jeg ikke skal klippe så meget i videoen, for det kan gå rimelig irriterende, hvis der er rimelig godt, hvis jeg ikke skulle gøre det, fordi der er sgu nogle sekvenser, der er lidt tørre klar nogle steder. Det var fedt, hvis I valgte det der andet sted. Så ser vi lige, fordi så kommer sådan en lortehelikopter her. Så tror jeg den her gang, så tror jeg så smadrer den ind, den Hvor er den? Sådan der. Hvor den kan... Det kan godt være meget, meget irriterende, kan jeg sige. Det opdagede jeg sidste gang. Det opdagede jeg ligesom sidste gang, da jeg skulle gøre lidt muligt puzzles her. Så skulle jeg, så blev jeg ramt her, og den kunne skyde over det hele, så... Det var lige det, jeg siger. Hvis nogen undrer, hvad vi skal her, så... Ja, vi skal lige dræbe den her først. Men det der stod der, det skal vi have væk, så vi skal hoppe derop. Et andet sted, men det... Ja, vi kommer derop, så kan I se, hvad jeg mener. Så skal vi... Her på Veste... Hvad der hedder... Ja, nu kan jeg... Parkour-metoder. Og nu skal vi se, hvor dårlig han er til at hoppe ned ad en sti, så jeg ser jo lige her, inden vi hopper ned ad en sti, fordi han er sgu, det kan han ikke finde ud af, det har han ikke lært. Okay, der gjorde han det. Og så tager vi den der, den der, og så går vi sådan der, og så, ikke med dig der, og så er det strøm derude. Her tager det også meget kortere tid, gør det her. Og se, det jeg synes der er mærkeligt ved det her, det er, han går så perfekt på den her, men han kan ikke hoppe på en sti. Det synes jeg ikke giver nogen mening overhovedet. Så går jeg herhen.
Derned. Død, død. Så er der lige så små spejl. Au, den er god til sigt, de der uopdragende ting, der er. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Jeg skal næsten finde ud af det. Nu hedder de bare de uopdragende tingester. Også meget lille husk. Jeg ved ligesom, hvor tingene ligger hen, så det gør sådan meget nemmere. Så det gør vel, at jeg viser lige et par enkelte stykker på tidspunkt. Men som jeg ser, jeg kommer ikke så langt igen. Vi er døde jo en masse gange. Hvad sker der lige der? Okay, så tæt på plejer du ikke at være. Du stod dig selv ihjel. Du er super sej, fordi du ligesom selv hvis du døde her. Det er nok det klogeste jeg mest jeg nogensinde har set. Hvad brugte vi egentlig sidste gang her? Det kan jeg ikke huske. Nå, vi tager den hjemme så her. Fordi det er meget nemmere. Så kaster vi en håndgranat her. Her er der også op. Nå, det er nok lige også op. Der. Så hører vi lige hvad ham her prøver at sige til at fortælle os. Now don't hurt me, and I'll tell you a secret. I've been hiding up here listening. These black ops have some sort of bomb. I think they're planning on blowing up the base. Now why do you think they would do such a thing? I'll just wait here. Igen, det er nok lidt en dum idé at vente her, hvis den her pumpe der eksploderer, ikke, og springer hele vejen. Så ja. Dem. Man kan så smadre lige de kasser her. Og se hvad der er inde. Gode ting vi unboxer lige her. Unbox. Og nogle gode skud der. Are you crazy? Nee. I'm not opening this door until someone turns that bomb off. Caven. Cave. Ja, det ved jeg ikke. Okay then, det vil jeg sige. Jeg tror lige, den skulle til at springe lige der, og den siger det der. Så det er som, det burde ikke sådan dyrt i stedet for dyrt. Det virker sådan lidt. Sådan der.
Nå, det var her jeg kom til faktisk, men jeg døde en masse gange, så derfor tog slag tid. Så jeg tror også til at afslutte en episode her, fordi ligesom fordi det er absolut den sidste gang, så jeg afslutter den gang. Så indtil sidst næste gang, så havde det godt. Hej.